Jamen hygge, halløj, sjovt. I dag, og nu ligger der en hår på min tastatur, sådan der. Mange skal hej til mig. I dag, der skal vi købe et mobile operation center, fordi det er ikke noget, jeg har købt endnu. Jeg tror lige, jeg muter min telefon, så den ikke lige pludselig ligger og vibrerer. Lad os lige sætte pengene i banken. Er det 73 millioner jeg må have lige nu? Ret sygt egentlig, sådan der. Det er en ny rekord. I hvert fald, hvad der er legit. Men den er jo på tilbud lige nu, fordi altså, det er jo egentlig ikke rigtigt et køretøj, man sådan reelt set har så bare brug for længere, fordi altså, og måske lige til at presse Mark 1, kan man sige. Men så er der nogle andre, for eksempel, jeg har det i min Avenger, jeg har det i min... Men jeg tænker, fint nok, nu er den på tilbud. Hvorfor ikke købe den? Så stopper jeg også med at få beskeder fra ham der, Agent 14. Så vi skal se, vil vi have en Phantom, eller vil vi have en Hauler? Helst have en Phantom, tror jeg. Muter også lige mit Discord. Så skal vi have noget... Ja, så Living Quarters. Jeg synes, det er meget fedt Living Quarters, med man har sådan en sofa, og det ser rimelig fedt ud og sådan noget der. Det er faktisk lige før, jeg vil overveje bare at have det. Fordi jeg synes faktisk, det er federe end Command Center. Selvom at... lad mig lige se, hvad kan man ellers altså få. Så kan du få det der Weapon Workshop, eller et Living Quarter her. Og så har man Weapon and Vehicle Workshop. Altså ideelt set har du jo et Command Center, og så har du en Weapon and Vehicle Workshop, fordi så har du, så kan du tune de der biler der. Men jeg overvejer lidt faktisk ikke at have det her, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg skal bruge det til. Jeg har allerede noget, hvor jeg kan tune de her og det her, så jeg tror faktisk næsten, jeg vil synes, det vil være federe at have et Living Quarter. Bare for sådan der. Det synes jeg et eller andet sted, det kunne være fedt nok. Men så skal jeg, og den er så bugget, den her Living Quarter, sådan der. Nå, ja, Command Center, Living Quarter. Okay, det var fordi, jeg trykkede på den forkerte. Og så kan jeg så have, sådan der, jeg kan store et vehicle herinde, men det har jeg ikke rigtig brug for. Selvom det kunne faktisk være fedt nok at have en ekstra plads. Men ellers så tænker jeg, jeg havde virkelig ikke regnet med, at jeg ville lave den sådan her, men jeg kunne faktisk godt overveje at gøre det her, og så have... Så kan jeg have en bil i den. Fordi jeg er ret overbevist om, at du kan have en bil permanent. Altså, du har en enkelt garageplads her. Og altså, det et eller andet sted kan jeg bruge det mere, end jeg kan bruge en Weapon Workshop til, når jeg allerede har den i min arcade, og jeg har den i min arena, og jeg har den i min... Avenger. Så fint nok. Det her, det kan jeg faktisk bruge til mere. Og Så bliver det sådan lidt hyggeligt, den her. Så bliver det sådan en form for andet hjem. Det har jeg faktisk ikke noget imod. Så har vi interior color. Der er ikke så mange at vælge imellem. Jeg tænker bare, at vi har den i hvid, så. Jeg husker det som om, at der var flere. Nå, så kan du... den tror jeg altså bare, at den er lidt hyggeligere i... jeg synes, den er hyggeligere i hvid. Så er det sådan futuristisk-agtig. Så bliver det sådan meget rent og... Nå, men fint nok. Det var ikke helt, som jeg havde regnet med, at vi skulle lave den. Men jeg tænker faktisk, at jeg hellere ved det her. Fordi alle de ting, man købte i Mobile Operations Center for en gang, dem har jeg allerede. Vi skal også lige ned til min bunker, så jeg kan tune den faktisk. For det kan du også ude på. Jeg skal se, der var nogen, der skrev til mig før, der kunne ikke lige svare dem. Kan ikke nå det. Der står fire folk der, klar til at plaffe hovedet af mig. Ja, det var smukt. Nu skal vi se, jeg tror det her, det er min. Ja, det var det også. Okay, jeg joiner ikke lige hans motorcykelklub lige nu. For jeg aldrig ved, sådan en bold kan finde på at starte. Hvor er han insisterende, ham der. Ej, men for helvede. Der var sådan en Discord-besked, jeg skulle se i sekund. Okay, så spørgsmålet, om vi kan få den op i himlen her. Ej, men for okay, det var så måske sådan en dårlig idé, det der. Den kan da godt komme videre, nu bare ikke den anden en eller anden pool. Fuck, den flyver langt! Okay, fint nok. Okay, så det vi gør, det er det gode med en oppressor. Jeg ved ikke, hvad der sker, men den der ledning til min fucking mikrofon, den står bare et helt andet sted, end den plejede, og der er skide irriterende. Så nu står den sådan i vejen, når jeg skal skrive, så går den sådan op i min hånd og sådan noget der. I kan sikkert også høre det. Det vil sige, at jeg skal bruge min interaction menu, så det er sådan lidt irriterende. Ah, men for helvede, så rammer jeg E i stedet for dobbelt, fordi jeg ikke tænker over, hvor jeg sætter mine fingre. Plejer altså at være meget præcis med det der med fingre og sådan noget der, i forhold til at skrive på tastaturet og sådan. Ja, det er pisse, jeg tænker, jeg kan ikke engang komme op og få 900.000 i Tetris længere, jeg er blevet dårligere til Tetris. Altså, mit mål i livet, det er jo udelukkende at få 1 million i Tetris. Og så det er ikke helt den klassiske version, fordi det, den kan man ikke rigtig finde så mange steder. Men den, der er inde på Tetris.com, der har lige nogle enkelte ændringer. For eksempel kan du have ting i hold, og så går de der brækker også lidt hurtigere til gengæld, så kan de så sidde på jorden i længere tid. Vi kan gøre det noget lettere for T-spins, men fuck T-spins. Man kan, hvis man, jeg mener, man kan få en million bare ved at... Hvis du kun laver Tetris, så kan du få en million ved at komme i level 25, hvis du ikke kan få noget op. Men
lidt svært at holde den til over level 20 med, og ikke at lave noget dumt. Jeg går meget op i mit Tetris, faktisk. Tetris er et smukt spil. Jeg er meget stolt af at være god til Tetris. Jeg kan ikke engang huske, hvad der er min rekord ligger på. Sådan noget, cirka 940.000. Det er en forbedring i forhold til, at for et år siden havde jeg på sådan noget 400.000 eller sådan noget. Kan være, at jeg skal tage et spil Tetris efter det her. Det er også noget, der er skide irriterende. Næsten alle laptops, ikke? De har, der er piletasterne. Der er frem og tilbage keyen. Det er sådan nogle halve keys, hvor de fylder det samme, som sådan en havde gjort. Det har i hvert fald set, det gør den på MacBooks, og jeg tror også, den gør på, ja, stort set alle laptops, godt nok. Også på Surface laptops, hvis nok. Hvor vi skal lige købe nogle supplies. Og altså, det er jo noget, der næsten kan få en til afholdning for at købe en bestemt computer. Altså, hvad fanden skal jeg bruge en computer til, der ikke kan spille ordentligt Tetris? Altså, det er ikke, fordi du ikke kan sådan, at det er bare bedre, når du har fire almindelige keys, der sidder nede ved din piltag. Man kan selvfølgelig ændre det til noget andet, men det skal også være naturligt, ikke? Ellers er det ikke naturligt. Og hvad er jeg egentlig i gang med at researche? Jeg tror næsten ikke, jeg mangler noget, egentlig. Jeg mangler 7. Smukt nok. Jeg skal også lige teste, om jeg kan stille noget i den der. Hvad var det nu, jeg havde sådan en køretøj, jeg havde overvejet at stille der i? Jeg tror, det var min Deluxo, jeg havde tænkt at gøre det. Fordi det sådan, eller havde jeg vundet et eller andet? Jeg havde den der half-track. Åh, den mangler vi stadig i tun. Det kan være, vi skal have det næste gang. Okay, hvor er det nu, man tuner den henne? Er det op ved ham her? Det tror jeg, det er. Ja, lige præcis. Customize cap. Jamen, så kan vi da lige tune den. Bremser. Engine. Det kan den vist godt bruge lidt af. Og fuck horn. Nu skal vi have sceneren, fint nok. Respray. Hvad, havde vi også noget livery egentlig? Ej, den har jeg ikke lyst op. Så spørgsmålet, om den skal have sådan nogle realistiske farver, eller om det skal have sådan noget sygt nok-agtige farver. Det er selvfølgelig ikke så meget kriskørt. Åh, oh, det var det jo så alligevel. Men så synes jeg, at jeg laver den sort og ultrablå. Der var allerede sort der. Det er fint nok, at den er mat. Og så kan jeg så lave den her. Jeg kan ikke sige, at der er nogen. Åh, oh, der. Så bliver jeg sådan mit helt eget personlige, min helt egen personlige smadremaskine. Og så har vi noget suspension. Det kan jeg ikke helt så vel bruge til en lastbil. Men fint nok, hvis man kan, så har jeg jo en tilfreds hoppebold, kan man sige. Hjul. Det skal være, at være skudsikre, og så skal de have noget blå tiresmoke, fordi hvem vil ikke have tiresmoke i en lastbil? Vinduer, tunet, eller hvad hedder det? Og der har vi nogle liveries, men Forever Fighting Freedom, ja okay, det er måske lige, hvis nu man boede i USA, kan det godt være, at det var fancy det der, men jeg ikke se, hvorfor jeg skulle have en grund til at være patriotisk amerikaner-agtig type, når jeg ikke er det. Det passer selvfølgelig også med de her farver, jeg har min Deluxo i, så hvis jeg har den inde i de her, ikke, så er det fedt. Okay, fint nok. Altså våben, der skal vi lige have to ekstra. Sygt nok alligevel. Nå, men så er vi færdige med den. Så lad os lige starte med at gå om bag i. En stor lastform, det her. Og lad os prøve at se. Så har jeg det her rum her, det er nok det kedeligste rum, man kan forestille sig, men det er meget hyggeligt eller sådan noget. Så har vi simpelthen mit living room, og man har en ovn, sygt nok. Og en håndvask og sådan noget. Men det er sådan nogle detaljer, jeg godt kan lide, når man har sådan noget. Og så sådan noget, det er selvfølgelig... Det er sådan nogle mobile operations. Jeg ved ikke, om det skal forestille en seng, eller om det skal forestille en ja, det er vist en sofa. Som man ikke kan få lov til at sidde i, så man trykker sit down. Okay, for nok. Og sådan der. Okay. Ja, sådan der, det er godt. Jeg er stolt der. Godt forestille mig, at man godt kunne ramme hovedet op i den der, hvis man er lidt for høj, og man sidder her, mens den kører. Ej, det er fedt nok. Jeg kan godt lide sådan noget her. Jeg synes, det er hyggeligt. Meget usmageligt og sådan noget, måske, men... Eller man kan sige, der er ikke rigtig noget design. Jeg tror ikke, man skal få fingrene i klemme, når det kommer til den dør lige der. Har du sindssygt. Bam! Ej, det er hyggeligt nok der. Og så lad os lige se vores command center. Den her ting, at det skal være. Men så forestil jer lige, hvis man havde sådan... hvis man var sådan en military warlord-agtig støder. Så har man lige tre til at sidde og beskytte en her, når man skal transportere sig selv. Ikke? Frem for en limousine. Så kan man sidde her og ligge i sin sofa. Sidder til tv, imens der er tre med nogle høje eksplosive kanoner, der står her og klar til at plage folk ned for en. En smuk tanke, synes jeg. Og jeg er helt sulten lige nu, jeg har altså fået en solid frokost. Ej, klokken fylder også allerede 4:30. By the way, det skal vi lige sige, jeg har fået 4.000 visningstimer nu, så nu er de i gang med at gennemgå kanalen. Der er så bare lige det problem, at hvis man går ind på min gamle kanal nu, så står der, kanalen er slettet. Så det, der er nok en 10% chance for at få kanalen tilbage. Der skulle det nok have gået lidt hurtigere, men... Jeg vil skrive til mig alligevel, når jeg engang er blevet bekræftet i, at jeg kan få lov til at være partner. Der er lige sådan nogle regler, jeg skal gennemgå. Eller som jeg skal overholde, hedder det, som de skal gennemgå. Så det håber vi jo lidt på. Det gør jeg i hvert fald.
Og så kan man så sige, hvis jeg ikke får min gamle kanal tilbage, så er der stadig den fordel i at være partner, at jeg kan tjene penge på mine videoer. Men jeg tjente den der lidt over en øre per visning, så det er ikke sådan, fordi jeg lige frem kommer til at blive rig på det. Jeg tror, den her måned her, hvor min kanal har været... Eller nu har jeg lavet den her... Jeg tror, det er 28. eller 29. dag i dag, at min kanal er blevet bandet. Stjålet. Og jeg har uploadet på den her kanal. Og på den tid har jeg fået sådan noget 35.000 visninger eller sådan noget. Det er ikke lige sådan noget at blive rig af. Sådan noget 400 kroner eller sådan noget fedt. Det er selvfølgelig bedre end en ting. Se positivt i det. Er du sindssygt? Nå, skal vi lige prøve med den der Deluxo der, så skal vi lige ringe efter den. Ej, hvad er det irriterende, den der ledningshistorie der. Det har den altså ikke altid gjort. Der er altså et eller andet, der er anderledes her. Mekaniker. Tror jeg har den i min arena. Eller min facility, det kan jeg faktisk ikke huske. Prøv at se facility. Jo, facility. Ej, nu skal det ikke stå og skyde på mig. Røg ikke ud af politiet i USA. De har så meget precautions, når det gælder. Hvad fanden hedder det på dansk? Så de er ikke så forsigtige omkring, hvad de skyder i hvert fald. Sikkerhedsforanstaltning eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Prøv at se, den er fuldstændig samme farve. Ej, hvor er det smukt. Unable to access the mobile operations center in this area. Nå. Nu skal han lige gå ud. Pege lige på. Ud. Ud. Sådan der. Vil jeg ikke hive ham ud. Please tjene ikke politiet efter så godt. Eller jeg er der med at få. Ej, prøv at høre her. Og var der lige en appraiser, der røg der i hvert fald. Nu tror jeg, det var hans. Tror jeg ikke et mobile operations. Ej, nu skal han ikke stå og skyde den idiot. Kan heldigvis holde til mere end en. Se, det ser mere rigtigt ud, det der. E. Ja, åh, sygt nok. Men så tror jeg nemlig, at den her bare sådan permanent holder herinde. Og det er jo egentlig fedt nok. Det er faktisk en fed nok bil at have sådan et sted. Lad os lige prøve at tage den udenfor, og så se, hvis jeg prøver at ringe til den, hvor jeg så skal ringe fra. Nu kan jeg ikke huske, kan du ringe til mekanikeren, eller kan man bare ikke få dem leveret, når den er for tæt. Og den er selvfølgelig ikke tæt på, når den ikke er... Så lad os prøve at se her, hvis jeg så ser, hvad er det egentlig, jeg leder efter. Facility holder den så stadig der. Nej, det gør den ikke. Men så kan jeg til gengæld ikke ringe for til den, eller hvad? Fordi jeg kan ikke lide, der er mine lejligheder, så er der clubhouse, så er det der facility, nightclub... Arena Workshop, Arcade Garage, Terabyte. Og hvis du kan request ting for din Terabyte, hvorfor kan du så ikke request ting for din Mobile Operations Center, om jeg må spørge? Ah, fuck det, det er lige meget. Jeg bruger aldrig min Deluxe alligevel. Den er sådan et... Den er ikke særlig god. Den er alt for langsom, så hellere jeg bruger en appraiser. Og den har nogle fede farver, den der. Og den er også fed. Bortset fra spoilerne, den er meget fed. Og det er sådan et upraktisk tidspunkt at lave en thumbnail til. Jeg må hellere næsten bare redigere videoen nu, fordi jeg har ikke rigtig... Jeg skal hjem til min mor i morgen, så den skal ligesom allerede op her nu, ikke? Så det kan også godt være, at jeg bare allerede stopper af nu. Nu er det ikke så nødvendigt at lave lange videoer, sådan i forhold til visningstimerne. Ej, det er jo stadig... Jeg aner ikke, hvor lang tid jeg har optaget. Nogle gange så har jeg optaget sådan noget 25 minutter, hvor jeg kun troede, jeg har optaget 10. Men ja, nu er det bare for den redigeret. Så jeg siger hi-hi, og sådan er det, og det kan I ikke finde ud af.